24 trin over våbenhuset i Gedesby Kirke står et specielt minde. Nemlig en barnekiste. Karen Margrethe Jensen blev 1½ år. Hendes mor og hendes mormor omkom i stormfloden og blev fundet og begravet inden for få dage. Men Karen Margrethe kunne man ikke finde. Derfor står kisten stadig tom. Men Karen Margrethe og hendes familie var ikke de eneste, der omkom 13. november 1872. I lokalarkivet i Gedser vidner dokumenter om katastrofens omfang. I byen er 24 huse bortskyllede. Resten af huse og gårde ødelagte, med undtagelse af 3, som kunne afgives til beboelse. Og så er der kirkebøgerne. Kvindekøn, der er 1, 2, 3. Her listen over døde 5, kvinder alene 6, i Gedesby sogn. 8, 9, 10, 11. Med den lille Karen Margrethe, som står skrevet ind her, og har stået netop livet, er ikke fundet. Desuden omkom 9 mænd i Gedesby. I Skalby omkom 6 personer, og i Væggerløse 24. Hele familier blev udslettet. Jamen, det har været i sorg. Simpelthen i sorg alt sammen. Når folk mister hus og hjem og besætning og deres kære, og ser dem omkomme. Det billede, man har, når ens kæreste forsvinder i bølgerne og drukner. Det tror jeg ikke, vi kan forestille os, hvor voldsomt det har været. Samme historie udspillede sig i Gloslunde sogn på det sydlige Lolland. 26 mennesker i et lille sogn og skulle begrave alle dem på samme tid. Det var jo, har været en forfærdelig katastrofe. Den gård, der ligger deroppe, Køgegård, den blev ikke oversvømmet, men den gård, der lå herhenne, der nu er revet ned i Nørregård, den blev oversvømmet. Vi er 6 km fra vandet. På Højreby Lokalhistoriske Arkiv kan man i gamle aviser læse om tragedien. Man boede jo i små træhuse, små bindingsværkshuse, som bare blev skyllet væk. Ved Kramnitze taler et mindesmærke for sig selv. Her står vi i Kote. 1,5. Hvis vandet det stiger til 1,6, så står der blank vand her. I 1872, hvor vi havde stormfloden, der stod vandet her. Det var helt særlige omstændigheder, der førte til katastrofen. Efter ugevis for kraftig storm fra vest, sendte store mængder vand ind i den østlige Østersø, vendte vinden pludselig, og en ny kraftig storm fra nordøst sendte vandet retur med et kæmpe skvulp. Store områder i hele det sydøstlige Danmark, samt i Sydsverige og i Nordtyskland, blev oversvømmet, men få steder blev ramt så hårdt som Sydhavsøerne. 2/3 af Sydfalster forsvandt i Østersøen. Det samme gjorde 1/3 af Lolland, hvor Rødby og Nakskov fjorde, til sidst løb sammen og kløvede øen i 2. Navnlig på hele sydkysten, der ligger vi mange steder under kode 0. Nogle steder helt ned til -2. Der stod under vand det hele. Simpelthen. Her et sjældent foto fra Faxe Ladeplads. Og her en skitse fra Falster af Holger Drachmann. Stormfloden kom jo midt om natten. Der var ingen gadelamper. Der var ingen, der kunne råbe hinanden op. Katastrofen gav genlyd. Nu kører vi op på diget her i Humlingen. Politikerne i Rigsdagen handlede hurtigt. Det var et kæmpe projekt. 2 kæmpe diger skulle bygges. 17 km langt på Falster og 63 km på Lolland. I efteråret 1874 gik man i gang med Danmarks historiens længste kystbeskyttelsesprojekt. Og det blev bygget med dem her, med de bare næver. Der var ingen former for gravmaskiner. Det blev gravet op ned fra de fyldgrave, som der ligger hernede. I 1875 stod diget færdigt på Falster, og 3 år senere med sine 27 sluser stod det færdigt på Lolland. Vi er på vej til Kramnitze Havn, og så kører vi op over slusen nu. Det er vores største slusebygværk. Det er det her, hvor der sætter 6 porte. Siden har kæmpedierne beskyttet store sommerhuse, natur- og landbrugsområder og tusindvis af fastboende på Lolland og Falster. Det er en stor sikkerhed at vide, at vi i dag stadigvæk kan leve trygt og godt bag diget. Det er vores fornemste opgave at sørge for, at det her det er bare i orden. For her glemmer man ikke 1872. I Gloslund er der i dag en mindehave, 32 år, hvor de 26 blev begravet. 6 år, 4 år, en familie med børn, der er ikke engang navn på dem alle sammen. Det er faktisk meget bevægende at stå her. Og i Gedesby på Falster er der en mindeplade i slægtsgården, som Ellen Krighars søn nu har overtaget. Der gik vandet til, og det er 3 meter over daglig vand. Hendes mands farmor var blandt dem, der søgte tilflugt i Gedesby Kirke. 1½ måned var hun. Hvor man også kan se, hvor vandet gik til. Hertil nåede vandstanden i 1872 under stormfloden. Og så er der kisten på loftet.
Karen Margrethe blev faktisk fundet. Det under nummer 16 anførte barnelig. Men først 2 måneder senere, længere mod nord, i Væggerløse Sogn. Og begravet på Væggerløse Kirkegård. En sørgelig historie. Absolut. Først den 10. januar 1874 blev den lille pige begravet, men altså i Væggerløse, 13 kilometer fra hendes mor og mormors gravsten og hendes egen kiste.